Hej, i dag skal vi spille Set Triple Matching Mania. Set er et spil, hvor man har sådan nogle kort med alle mulige forskellige symboler på. Farver og fasoner og alt muligt. Og det man gør, når man spiller set, det er, at man lægger de her kort op i 12 stykker ud på bordet. Jeg har lagt dem sådan i 4x3. Når man har gjort det, så starter spillet, og så sidder alle folk, der spiller spillet, og kigger på, kan jeg finde et sæt af kort herude af tre kort, der passer sammen på en bestemt måde. Det kommer jeg lige tilbage til. Den første, der ser et sæt herude, råber sæt, og så peger personen og siger, jamen jeg kan se, der er et sæt, den og den, det er et sæt. Så kigger alle lige, den er god nok, det er et sæt. Så tager man de her tre, fjerner dem, lægger dem over og siger, nu har den person så et point, og så lægger man tre nye ud, og så begynder folk at kigge igen og se, om de kan se et nyt sæt herude. Og lige så snart der er en, der ser et sæt, råber de sæt, og så tager man det stik. Og så bliver man ved og ved, indtil bunken den er tom. Og når bunken er tom, så er det simpelthen den, der har flest af de her stik, altså sæt, der har vundet. Men hvordan er det så lige, at man laver et match i det her spil? Lad os lige kigge lidt nærmere på det. Alle kortene i sæt har et eller flere figurer på sig. Og de har nogle forskellige sådan, egenskaber. Her har jeg lagt nogle op, der viser den façon, de her forskellige figurer kan være. Der er rumpe, der er oval og der er svungen S. De kan også have nogle forskellige farver. Der kan I se, der er en lilla, en rød og en grøn. Og igen, tre forskellige typer af egenskaber ved figurerne. Og her er det farverne. Men der kan også være et forskelligt antal figurer på kortene. Her er der en, der er to, og her tre. Og igen, tre forskellige slags. Og endelig, så er der udfyldighedsgraden, der kan være helt udfyldt, der kan være stribet, og så kan der være kun kanten. Så det vil sige, at hver eneste kort i sæt har altså nogle forskellige figurer, og de kan ligesom opfylde nogle forskellige sådan, kriterier. På farverne, på antallet, på udfyldighedsgraden og på fasonen. For at lave et sæt i spillet, så kræver det, at de tre kort, man vælger ud, de enten med de her forskellige egenskaber og mængder af figurer, er ens alle kortene, altså har det samme alle kortene, eller at alle kortene er helt forskellige. Hvis vi kigger på de øverste her, så kan vi se, ja, de er jo ens, fordi de alle sammen er ruder, de er ens, fordi de alle sammen er udfyldt, de er ens, fordi der er én figur på alle kortene, og de er alle sammen forskellige, fordi de har hver deres farve. Så det vil være et sæt. Hvis vi kigger herover igen, én figur på hver kort, igen, alle sammen lilla, alle sammen udfyldt, og her er figurerne så forskellige, altså symbolerne er forskellige. Det er en ruder, en oval og et svunget S. Hernede, der kan vi se igen samme antal, samme farve er det så her. Og her er der så udfyldt, stribet og kun i kanten. Men, og her kan vi se, der er de alle sammen lilla, det er alle sammen ovaler, de er alle sammen udfyldt, og de har forskellige antal på. Men hvis vi så kigger her for eksempel, vil det være et sæt? Nej, det vil det ikke, fordi prøv at se godt nok, så har de forskellige symboler, altså ruder, oval og svunget S, men de her to hernede, de er jo lilla, og den er rød, så den skulle have været grøn, for det kunne lade sig gøre. Nu har jeg byttet den ud med en grøn, så nu kan vi da håbe på, at der er et sæt. Se, nu har de forskellige farver, rød, grøn og lilla, det er rigtig godt, de har forskellige figurer, rumper, ovaler og svunget S, men det er stadigvæk ikke et sæt, fordi der er to på den, og der er en på dem, så en af dem skulle have været tre, og så er der også det, at de her de er udfyldt, og den her den er stribet, der skulle også være en, der var hul i midten. Men lad os prøve at lægge det op, og så prøver vi lige at se, om man kan se nogle sæt, når vi har alle 12 kort ude. Nu er vi klar til at begynde at spille sæt, og vi gør det bare på den måde, at jeg råber bare sæt, når jeg ser et, og så kan du se, om du kan se et hurtigere end mig. Lad os sige 3, 2, 1, nu går vi i gang. Sæt. Okay. Meget simpelt. Jeg kan se den her nede. Det er samme figur på alle sammen. Det er forskellige farver. Det samme antal. Og det er samme udfyldelsesgrad. Så nu tager jeg de her tre, og så tager jeg dem væk og kigger. Og så fik jeg et stik. Jeg ved ikke, om du var hurtigere selvfølgelig. Lægger vi nogle nye ud her, og så ser vi en gang, om der skulle være et sæt mere. Vi kigger. Nu kigger jeg ret langsomt til det her. Men, åh, nej, sæt. Den kan jeg se her. Den er ret nem. Der, hva? Det er samme udfyldelsesgrad. Samme farve, samme figur, men forskellige antal. Så lægger vi den et stik mere. Vi lægger en her. Sådan der, sådan der. Og nu kigger vi lige lidt. Se om vi kan se nogen. Jeg siger sæt, fordi jeg kan se herover. Prøv at se. De der tre, de er alle sammen grønne.
Der er forskellig udfyldelsesgrad på dem alle sammen. Der er forskellige figurer på dem alle sammen. Og der er forskelligt antal. Så endnu et sæt her. Sådan der. Det går meget godt. Og så tager vi lige en sidste gang. Og så ser vi, om jeg overhovedet kan finde nogen. Jeg er faktisk ikke så god til det der sæt. Jeg er lidt langsom i det. Så lad os se en gang, om jeg kan se nogen. Du er meget velkommen til at sidde og råbe sæt, hvis du har set et før mig. Den duer ikke, fordi den har... Der er de der to jo ens. Kan vi se. Se, nogle gange kan man gøre det, man kigger ligesom, hvad for nogle udfyldte og... der var et sæt. Der er de der tre. Er det ikke rigtigt? Jo, de tre der. Der er en på, det er forskellige symboler, det er samme udfyldelsesgrad, samme udfyldelsesgrad, men forskellige symboler. Så tager vi dem, der var et sæt mere, sådan der. Så lægger vi de sidste op her. Og det man så kan sige, det er, hvad så, hvis nu, at, lad os nu sige, at vi spiller, og jeg råber sæt, fordi jeg tænker, at jeg har fundet noget, der er rigtig godt, der virker, og det kunne være, at det var den, den og den, jeg sagde. Så siger de andre til mig, Nej, det er ikke et sæt, det der. Er du gal, mand? Det er jo den samme, og det er den samme, og alt muligt. Du har helt taget fejl. Så gør man faktisk det, at så tager man fra den her bunke af stik, jeg har fået herovre, så tager man et af dem fra og siger, at du får et point mindre. Så man må ikke råbe sæt, eller det må man gerne, men hvis man råber sæt, og det faktisk ikke er et sæt, så får man et minuspoint. Og det er i virkeligheden sådan, man spiller sæt. Jeg ved ikke, om I sidder og kan se et sæt i den her bunke. Hvis man kommer til den situation, at alle er enige om, der faktisk ikke er et sæt hernede, så lægger man tre ekstra kort ud på bordet. Nu er der ikke rigtig plads ovenover, men nu lægger jeg dem her ved siden af. Så lægger man tre ekstra kort ned, så kigger folk igen. Når man så finder et sæt, så fjerner man de tre kort. Nu tager jeg bare tre, jeg ved ikke, om der er nogen. Det er ikke et sæt, men jeg tager dem bare ud alligevel sådan der. Så lægger man dem til side, og så lægger man op og har igen de her 12 herude. Sandsynligheden for, at der ikke er et sæt blandt de 12, den er relativt lille. Sandsynligheden for, at der ikke er et sæt, hvis man har 15 kort ude, den er faktisk næsten ikke eksisterende. Til sidst, når man har når man har kørt bunken helt i bund, og der ikke er flere kort tilbage, og det er de sidste, der ligger derude, så kan det godt være, at der ikke er et sæt, og så må man bare stoppe spillet med det. Hvad synes jeg om sæt? Jeg har spillet det en del, og jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Det er jo sådan et spil, hvor man skal kunne kende de her forskellige kombinationer af forskellige symboler, og det er fantastisk godt til sådan en sommerferietur, hvor man lige skal spille et spil, sådan bare lige en pause eller noget af den stil, så kan man lige lægge det hurtigt op, og så bare lige spille, inden man går i gang med måske det næste spil, man gerne vil spille, eller rester skumfidus, eller hvad man nu har lyst til. Jeg har så lidt den oplevelse, at hvis man har sådan en ung, frisk hjerne, som nogle af mine børn for eksempel har, så bliver sådan en gammel mand som mig fuldstændig sat til vægs af det her spil, fordi de er bare lynhurtige, og jeg kan slet ikke følge med, men det er også bare noget, vi spiller for sjov, så det gør ikke så meget. Så rigtig hyggeligt lille familiespil, som også kan spilles af venner osv., som fungerer rigtig godt i alting fuldstændig simpelhed. Det der er sådan lidt fascinerende, det er, at man tænker egentlig, det er ret simpelt, og at man nemt kan finde de der sæt. Men hele det der aspekt med, at enten skal de være alle sammen ens, eller alle sammen forskellige, det gør, at man kommer sådan ud i sådan nogle hjernevrider tilstand, hvor man skal sådan sidde og tænke, nej, så passer det ikke der. Og når man så lige ved at sige, så ser man måske de tre er et sæt, men inden man når at sige sæt, så råber en anden sæt, og så tager den anden person to andre kort og et af de tre, som man lige havde set, der var et sæt af, og så er det jo bare tilbage til start. Super frustrerende, men også super sjovt. Det der er lidt, det er også sådan, man kan godt lægge lidt taktikker i det. For eksempel så gør jeg nogle gange, at jeg kigger sådan for eksempel, okay, hvad for nogen med tre på er der? Hvis de alle sammen er fuldt udfyldt, så kigger jeg, er der nogen toer, hvor de, og så kan man sådan ligesom prøve at deducere sig frem til, hvad for nogle forskellige typer af sæt kan der overhovedet være i det her spil. Men alt i alt, super fedt spil, som jeg har spillet sindssygt meget. I kan jo se, kassen er helt slidt på kanten, så meget det er blevet spillet. Nå, men tak fordi I kiggede med og hørte min mening om sæt. Kan I have det godt, til vi ses igen en anden gang. Hej hej.